Jeg vil i denne video vise, hvordan man kan finde en monotoni i intervallerne for en funktion og tegne et monotoniskema. Og jeg tager udgangspunkt i den her opgave 825, og jeg kigger på funktionen f3. Og jeg starter som altid med at definere funktionen. Så jeg skriver ind, husker et kolon, trykker enter, venter, og spørger Mabel, om jeg skal definere funktionen som en funktion, og det vil jeg gerne. Når jeg skal kigge på ekstremum af monotoniforhold, så er det noget med at finde ud af, hvornår den er voksen og hvor den er aftagende, så jeg skal finde f-mærke. Og det gør jeg bare ved at skrive f-mærke af x, så svarer Mabel, den differentierer den lynhurtigt. Så jeg får et andengradspolynom. Og nu kan jeg løse den ene, der hedder f-mærke af x er lig med 0. Og der er to løsninger, og det er x lig med 1, og det er x lig med 3. Og det betyder jo altså, at der er vandret tangent, når x er lig med 1, og når x er lig med 3. f-mærke af x er lig med 0, når x er 1 og x er 3, det vil sige, at der er vandret tangent, når x er 1 og x er 3. Nu tegner jeg grafen. Og det, som er spændende, det er jo, at det sker jo altså, når x er 1 og x er 3, men det er der er vandret tangent, og det kan vi også se på grafen. Så jeg har valgt at tegne den fra, lad x løbe fra minus 1 til 5. Fordi det er det her interval, det er det spændendeste, der sker. Og så ser den altså sådan her ud, og vi kan se, at det passer meget godt, at der er en vandret tangent der i x lig med 1, og der er en i x lig med 3. Og vi kan også se, at for x lig med 1, ekstremusstedet x lig med 1, så må der være en ekstremus, et lokalt maksimum, og her må der være et lokalt minimum. Så vi kan altså tegne et skema. Vi deler så at sige x-aksen op. Skemaet, det har jeg tegnet, må jeg lige sige, det er tegnet ved at se insert her, og så skal man have en tabel. Og så skal man vælge, at der skal selvfølgelig være 3 rækker, fordi der skal være en til x, f-mærke af x, og en til f af x. Og i det her tilfælde er der jo 2 ekstremussteder. Det vil sige, at jeg skal dele x-aksen op i 5 stykker. Det må du heller lige tænke over. Og det vil sige, så skal jeg hernede, så skal jeg skal selvfølgelig også lige have en til x, f-mærke af x og x, så der skal være i alt 6 kolonner, ikke? Så sådan har jeg lavet skemaet. Godt. Men jeg har altså delt x-aksen op i, der sker noget, hvad der sker der før, når x er på vej hen til 1, når x er 1, x ligger mellem 1 og 3, x er 3, og x er større end 3. Så vi kan se her, at det spændende sker jo, det at f-mærke er jo positiv af tangentens hældning. Hvis vi tager en tangent her, så vil den have en positiv hældning, kan vi se. Og derfor skriver jeg et plus her. Kommer vi hen til x lig med 1, så vil der ske det, at der er vandret tangent, så hældningen den er 0. Så f-mærke er 0. Imellem 1 og 3, der er funktionen jo, der kan vi se, at hvis vi tager en tangent, så vil den have en negativ hældning, så f-mærke er negativ. I 3, der er der vandret tangent, så der må være 0 igen. Og så efter 3, ja, så er der igen positiv tangenthældning. Så jeg kan udfylde skemaet på den her måde. Og hvad betyder det så for min funktion, altså for selve f? Ja, det betyder jo, at når x er mindre end 1, så er der en positiv tangenthældning, det vil sige, at funktionen er voksende. For x lig med 1, så har vi altså en vandret tangent, og det vil sige, at vi har faktisk, vi kan se her, at vi har et ekstremussted, vi har nemlig et lokalt maksimum
Igen kan vi se, at det er ikke globalt maksimum, fordi herover er den jo større. Så det er et lokalt maksimum, som vi har for x lig med 0. Og det kan vi altså, vi kigger på x lig med 1, fordi vi ved, det er der er vandret tangent. Og så kan vi altså på grafen se, om det er lokalt maks eller lokalt minimum. Mellem 1 og 3, der er f-mærke altså negativ. Og vi kan se, at det betyder jo, at funktionen er aftagende. Så kommer vi hen til 3, x lig med 3. Der er vandret tangent. Og vi kan se på grafen, at det er fordi, der er tale om et minimum. Og efter 3 er tangenthældning positiv, og det betyder altså, at funktionen er voksende. Så ved at kigge på, først finde ud af, hvornår var f-mærke af x lig med 0, løst den ligning her. Fandt jeg ud af, at der var 2 mulige ekstremumsteder, og det var altså 1 og det var 3. Og ved at kigge på grafen kunne jeg så finde ud af, at i 1 var der lokalt maks, og i 3 var der lokalt minimum, og at funktionen for x mindre end 1 var voksende, mellem 1 og 3 var den aftagende, og efter 3 var den voksende. Så jeg har fået udfyldt mit monotonisk skema, og alle er glade.